Her bag ved os, der ser vi en vanlig Fendt-traktor med laster og ganske som vi ellers ser dem i landbruget. Det, der er specielt ved Fendt-traktoren her, er, at vi har lavet et fuldautonomt kit til den, som rent faktisk gør, at den kan køre selv. Selve autonomkittet, det kigger vi ind i lidt senere. Jeg vil først lige starte med at vise nogle af de ting, vi monterer, for at den kan køre autonomt. Blandt andet safety-delen, der har vi en lidar, der sidder herude. Lidaren tager et stort, hvidt spænd hele tiden, som gør, at vi kan scanne et stort område. Når vi kører ind i området, så får vi det hele tiden scannet af. Der er rigtig mange sikkerhedsaspekter i det her, som vi skal have clearet af, og som vi har en god tro på, at vi kommer igennem. Så har vi her på roofbaren og ovenpå, har vi ellers hele kittet monteret. Der sidder en radar heroppe, og der kommer til at sidde 2 foran os. Radaren har den fordel, at den ser i et mere snævert område, og dermed gør, at vi ikke får de store udsving på støv, blade, halmstrå, der flyver rundt i luften osv. Så er der kamera deroppe, så vi har et 360-graders view omkring traktoren også. Hele systemet er bygget op sådan, at det er super smidigt at montere til eftermontering, og det er det hele konceptet går ud på, det er, at det er eftermontering til en vanlig traktor. På den anden side herovre, der har vi hjernen i systemet. Og det vil sige, at hele setupet her er faktisk bygget ind i det skab her, hvor vi har samtlige controller inde at sidde. Alle controllerne har hver sin funktion herinde. Og her har vi for eksempel den til remoten. Vi er jo nødt til at kan hoppe ud af traktoren, når vi skal køre autonom, så skal vi kan hoppe ud af traktoren og sørge for at sætte den i gang. Og det skal vi kan gøre på en sikker måde, så vi har en lille fjernbetjening. Det er den her, den prater med. Vi har ISOBUS med indover, det har vi igennem den her. Vi har en sikkerhedscontroller heroppe. En dobbeltsidet safety controller, som sørger for at holde hele kommunikationen imellem traktor, sikkerhedssystem, ISOBUS, remote control osv. kørende. Her har vi ruteplanlægningsværktøjet, det ligger her i. Den her, det er selve safety ECU'en, altså den, der håndterer lidar og radar og kamera, alle de signaler, der kommer her igennem, det er den her, der håndterer det, som så sender det videre over til sikkerhedscontrolleren, som gør, at vi kan kommunikere med traktoren og gør, at vi stopper, når vi skal. Modem og så videre, gyroskop ligger herinde. Det hele er monteret sammen med traktoren ind igennem de originale kabelsats, så vi har sådan, at vi kan via den her plug kan vi afmontere det autonome kit, sætte den her i stedet for, og så køre traktoren som fuldstændig vanligt. Samme princip er brugt inde i traktoren. Vi har 4 små kabler, der går ind i traktoren. Det er til de 4 kanbusser, som er i traktorens armlæn. Det er connected på nøjagtig samme måde, der er vi tæt ind imellem, så der er ikke noget, der er ændret på traktoren. Der er ikke noget, som ikke er som originalt. Hvilket også betyder, at i en fejlsøgende situation på en styretøjsventil eller et eller andet på traktoren, så kan man super smidigt lige koble det autonome kit væk, og sørge for, at det hele det kører som originalt, så er der ikke nogen tvivlsspørgsmål. Lad os tage et kig ind i kabinen. Herinde i kabinen, der har vi lidt forskellige elementer, men her er blandt andet remoten, som jeg lige stod og pratede rundt. Og det er jo for, at vi kan sætte traktoren op, sørge for, at det hele er klar, og så kan vi gå ud, stænge døren og sætte maskinen i gang via remoten. Det er også den her, man automatisk kan nå traktoren med et stykke derfra, hvis der er noget, man skal have justeret. Ellers så har vi ISOBUS'en herovre, som håndterer hele opsætningen af controllerne, så der visuelt også er kontrol, hvis der skulle være noget, man gerne vil tjekke. Selve ruteplanlægningssystemet, det har vi herovre på. Og her ser vi for eksempel et skifte, der er lagt ind, hvor vi har en ydre boundary. Vi har en foræregrænse, som vi skal trække op imod. Og konceptet her er bygget op efter, at hvis man kan betjene et vanligt autostyringssystem, altså lave en markgrænse rundt og sætte en AB-linje, så kan man også
håndtere det her autonome system. Når vi har lavet markgrænsen, så skal vi lave et arbejdsområde, og det gør man her på tabletten også. Derudover så skal vi lave en AB-linje, som vi selvfølgelig skal autostyre efter, ligesom vanligt. Når det er gjort, så er systemet egentlig klar til at sætte i gang via remoten. Vi har en cloud-løsning, hvor alle skiftene de hænger sammen her, hvor man kan se dem på. Og det får selvfølgelig også i Google Maps baggrund, så man kan se, om det man har gjort er det rigtige, og det setup man gerne vil have. Det autonome har jo den fordel, at de data, det har fået indkodet, er også det, som hænder efterfølgende. Så den gør det, vi beder den om.